Hej 5. klasse. Vi skal arbejde med GeoGebra i dag, så jeg vil gerne have, at I lige tager jeres bøger frem, og så skal vi lige downloade nogle ting her på nettet. I kan se, hvis I logger ind på jeres elevintra, så har vi en genvej hernede, som hedder GeoGebra. Den trykker I bare på, og så åbner den en side, hvor de har de forskellige downloads, I kan tage, alt efter hvad I bruger af programmer. Og så downloader I den. Nu lader jeg være med lige gøre det, for jeg har gjort det. Så åbner I GeoGebra, når I har downloadet det. Så I kan bare stoppe videoen, hvis I ikke helt kan nå at følge med. Og så vil jeg vise jer, hvordan man tegner en firkant. Altså opgave 21 i GeoGebra. Det er meget, meget enkelt. I starter med, for at gøre det lettere for jer selv, at gå ind under heroppe i tegneblokken. Og trykke på gitter. Så kan I se, nu har jeg en almindelig side med et koordinatsystem i midten her. I putter så de her punkter ind, så den kommer til at hedde. Jeg trykker heroppe, polygon. Og så trykker I på 2,2. Det er det første punkt. B, den hedder 4,4. Ligger der. C, den hedder 8,4. Den ligger der. Så går vi ned i 8,2, som ligger der. Og så slutter vi af, sådan så det bliver en hel firkant, kan I se. Så beder de så om I beder at spejle den i x-aksen. Det gør vi ved at trykke her. Og spejle linjen. Det man så gør, det er, at man trykker på figuren, og man trykker på linjen nedenunder. Og så har den spejlet. Det der så er endnu mere smart, det er, at jo seeren skal ligesom fortælle, hvilke billedpunkter A1, B1, C1 og D1 er, hvor de ligger henne. Og I kan jo prøve at gå ind her og kigge efter dem. Den hedder 2,-2. Eller I kan gå herover og se, at punkterne faktisk allerede er skrevet for jer. Det gør det jo rigtig nemt og lige til at arbejde med. For at I også lige ved lidt mere, så vil jeg lige vise jer en anden opgave. Opgave 23. Der skal nemlig tegne en linje. Vi har jo arbejdet noget med ligninger i år, og derfor så skal I lige se en rimelig enkel måde at gøre det på, hvordan man hurtigt får tegnet en streg i et koordinatsystem, i stedet for at bruge silleben, som vi har gjort indtil nu. Faktisk så går I ind og ser i opgave 23, der står tegnet linjen S, x, 5 minus x. Og husk bare, det der x, det står for, I selv må vælge, hvad for nogle tal I sætter ind i jeres silleben. Og her kan vi vælge bare at skrive 5 minus x. Når vi har gjort det, så trykker vi bare enter, og så kommer jeres streg helt af sig selv. Så enkelt er det. Det var alt, jeg lige vil vise nu, og vi kommer til at arbejde lidt med det på fredag. Så tak fordi I kiggede med.